Hej og velkommen til Brommeskorte. I dag der er vi på Open Server Day her på Arkitex. Og jeg synes bestemt, vi skal tage et lille kig rundt og se, hvad der sker. Vi har nogle specielle portaler sat op herinde, så vores gæster de kan mine. Så jeg synes da bestemt, vi skal tage flyveturen over og se, hvad der sker inde i en af mine værterne. Og her har vi så en af portalerne. Det er meget enkelt. Man skal egentlig bare gå ind i den, og så er vi med over i mine verden. Så lad os hoppe ind og se, hvad der sker. Og der er der lidt gang i den herinde. Som I kan se, så har vi en mesa-biome, og alle vores gæster de kan gå ind og mine, og så smide de her hopper, vi har her, sådan så vi har itemsen og open server, der er overstået. Så det er meget sjovt. Og det kan egentlig være, at jeg lige skulle fjerne nogle af de ting, jeg har i min inventory. Sådan. Ja, hej med dig. Og her har vi selvfølgelig en portal tilbage til spawnskibet. Og derovre på den anden side der, der har vi så til vores spawn med foran Briens hus. Og hvad står der her på de skilte her? Det er simpelthen en guide til, hvordan vores gæster lige kan mine og sende til os. Og her har vi så Brian og Molles projekt, de havde gang i på livestream her den anden aften. Som de desværre ikke blev færdige med, da de gik op i lidt hat og briller, og de slåsede mere på livestreamen, de fik bygget noget her. Så planen var vist, at det skulle have været et eller andet form for højhus, restaurant, hotel-agtigt et eller andet. Men sådan er det jo, altså vi kan ikke altid være heldige med, at de bliver færdige med at lave tingene. Så, men hvad har vi herovre? Hvad sker der der? Jeg ved, hvor mange der egentlig er på serveren lige nu. Der er der et par stykker der. Ja. Og der er lidt rundt og kigger. Vores nederportal. Og har vi her. Og der er der en del på lige nu. Så. Og der stod vist engang et hus her, men jeg kan faktisk ikke huske, hvem der var, der havde det. Men og der lige har vi lige lidt her også. Ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal tage flyveturen og så se, hvad der er sket herinde. Hov, dog. Ej, tak skal I have alle sammen. Tak fordi I var med på Arkitex i dag her på Open Server Day. Farvel til alle, og tusind tak.